du, ja, und du weißt immer. Ihr kennt keinen Sex, oder? Ah, ihr kennt keinen Sex. Ja, jetzt gerade Mille. Schau mal. Ich bin wieder bei da. Ja. Okay, er der mulighed for, at vi stopper ved Danske Bank? Hvis det er nogenlunde, ja. Sing this song, du da, oh, du da. Everybody sing this song, nu er det hudda day. Ølbowling. Ja, det er så ærbold, det der! Oh my god, alle kan gøre det. Ja. Christer, fik du egentlig lov til at rejse dig? Christer, fik du lov til at rejse dig? Hey, i teorien, så sidder jeg stadig ned. Hvad? Du rejste uden at få lov. Christoffer Thomsen rejste uden at få lov. Må jeg se på det her farve? Vent, vent. Nej, nej, nej. Ja. Nej, tak. Nej, tak. Nej. Var det ikke også airball, det der? Jo. Balus. Hvad siger du? Må jeg være sammen med ham? Nej! Stop! Julia, han spiller løs igen. Nej, det er jeg ikke. Julia. Seriøst, du bliver snart disket. Hvorfor? Jeg vælter bare. Du skal bare blive pisset. Vi kan ikke gøre for, at jeg skipper sig på ringen. Arh, min hånd! Au! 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 Vink her, please. Jeg tager jer. Jeg vil lige tænke, den samme snap som til Rune til dig. Åh, skal I egentlig ikke drikke eller sådan noget? Jeg kan ikke lige få nye strøms på den. Kan du ikke strippe en øl fast til hans hånd? Nej, ikke den der. Kan du ikke lige stille takket op med Mads? Kan du ikke lige sætte den af? Mads, hvis du er en skat, så stiller du lige takket op. Nej, skal vi lige tak, fordi vi væltede takket. Ja, vi væltede takket. Du kan ikke løsne. Hvad fanden har I tænkt jer? Mamma, keep saying, but it's fast and easy.